have den ene i lommen, Marie. Den ene i lommen kun. Hvad skulle der se anderledes ud? Måske deroppe. Nej, shake! Dernede. Det er guldmønter, vi skal lede efter. Og piraterne, de elsker nemlig guld. Pas på, Anders. Og husk at lås og alt det der. Ja. Heroppe. Vi skal have det. Jeg kan ikke. Hvad gør det her? Jeg kan ikke. Jeg tror det. Måske skulle der finde noget i skov. Det der. Og hvad ligner det præcis? Flagstangen! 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 Er der en, der vil være sød og overtage min kuffert, mens jeg går ind på toilet? Ja, så holder vi lige tid til pause. Okay, så er der ikke nogen derinde. Hvor? Hvad har du fundet dem, Anders? Ja. Det var godt. De lå under kår. Herovre. Så skal vi se, hvad nummer 7 det er. Ej, åbnede du den selv, Marie? Jeg kan 7. Så skal vi finde mig. Jeg skal lige finde mønterne her i. Papa, hvad er det her? Der er nummer 8 der. Der! Hvad ligner det? Det ved jeg. Hvad er det? Det er den bænk, den røde bænk lige